På den nationale cykelkongres, som Vejdirektoratet står for, der blev vi i år udnævnt til Årets Cykelby af Danmarks Cyklistforbund. Og det er jo en flot hædersbevisning til Ballerup Kommune. Vi kommer i flot selskab med cykelbyer som Aarhus og København. Og vi er rimelig ydmyge over for den opgave, vi nu har fået, nemlig en forpligtelse til at gøre endnu mere omkring cyklingen. Men der er allerede sket mange ting i Ballerup. Vi er dem, der er flest, når der er den store cykeldag om året. Vi er med, når det drejer sig om professionel idræt på cykelplan, nemlig i Superarenaen med 6-dagesløb, med World Cup og i 2010 også med verdensmesterskab. Men det drejer sig meget om at få almindelige mennesker til at cykle. Foretræk cyklen, når man skal cykle på arbejde, cykle til toget eller til bussen. I det hele taget bruge cyklen mere, end man måske er vant til. Jamen, det var jo det med Poul Nyrup, det hørte vi jo, at det var, man kunne se, at den var hans egen, ikke? Den ligner din egen. Den skal du have. Den er lidt for stor. Jamen, det er næsten bedre at have det på. Det ser godt ud. Jamen, vi ser godt. Vi er samlet på Ballerup Rådhus udenfor det snevejr, men vi skal ud og cykle, for Ballerup bliver i år kåret til Årets Cykelby. Og det gør Ballerup, fordi at man bruger cyklerne på mange måder. Man bruger cyklerne til at løfte folkesundheden. Hele rådhuset er involveret, byrådet og borgmesteren er i spidsen. Og bagved ser vi, at de er ved at gøre sig klar til at cykle ud i snestormen. Ballerup har et enestående samarbejde på tværs i rådhuset, og det kan andre kommuner lære af. Og derfor vil vi gerne bruge Ballerup som eksempel på, hvordan det kan gøres. Jo, det var frostvand, så er det da glat. Ja, det er smart. Det er smart. Nå Michael, er det ikke længe siden, du har sat cyklen? Jo, men det er jo også derfor, at jeg får ligesom en damecykel at køre på i dag. Det er Dansk Cyklistforbund, som har stillet en damecykel til rådighed. Og lysene bliver tændt lige om et øjeblik. Vi tager den sgu på fortovet, gør du? Upsa.